Hej. Er det dejligt at få lidt morgenmad? Ja. Du spiser ikke æbler, vel? Ja, du spiser ikke æbler. Nej. Det er min. Ja. Du spiser jo mus. Du spiser mus, jo. Det er sådan en fin fyr. Er du? Det er sådan en fin fyr. Du spiser små mus. Ja. Sådan noget spiser du ikke. Nej. Det er jo æblet. Du spiser jo muser. Du spiser små mus. Ja, det er da meget bedre. Når man er en lille ugle, så spiser man jo mus. Ja. Du er da sådan en dygtig fyr. Ja, du er da sådan en dygtig fyr, der spiser små mus. Men du bliver en stor farlig ugle snart. Nu kommer Saljas. Saljas. Det er simpelthen Saljas vil have en stykke mus. Sit. Salja, hun spiser også mus. Ja, det er det, hun siger hej til dig. Det er en lille ugle. Vi ved slet ikke, hvad du hedder endnu. Hva? Vi ved slet ikke, hvad du hedder. Jeg ved bare, at du kan godt lide at spise mus. Ja. En dejlig mus. Det er en rigtig dejlig mus, du får i dag. Til morgenmad.